På de hold, jeg har for de helt små babyer, altså babyer i alderen 2 til 5 måneder, der fokuserer vi ud over babytegn også på en række andre elementer af kommunikation. For eksempel øjenkontakt. Øjenkontakt er jo noget af det første, baby søger efter fødslen. Det er helt grundlæggende for relationsdannelse, men det er også fundamentalt i kommunikation, at man kan have øjenkontakten og er tryg ved det. Vi kigger på ansigtsudtryk og mimik. Det er også noget af det, helt små babyer bruger rigtig meget for at prøve at aflæse og afkode en situation. Er det her en okay situation? Jeg kigger lige på mor eller far eller en anden nær voksen for at se, hvordan ser de ud. Så det er rigtig vigtigt, at vi er opmærksomme på vores ansigtsudtryk, og vi er typisk lidt mere animerede, når vi taler med vores babyer, når vi taler med andre voksne, hvilket er en rigtig god måde at få dem engageret på og få deres opmærksomhed og fastholde deres opmærksomhed. Vi taler om forventning. Hvordan kan man skabe forventning? Det kan man for eksempel med kildeleje. Det kan man med gemmeleje. Det kan man ved at bruge pauser. Vær stille. Fordi lige efter pausen kommer der et eller andet instrument eller noget, som baby ved, nu kommer der noget. Forventning er super grundlæggende i at samtale. Okay, jeg er stille. Jeg forventer, der kommer noget fra dig. Men det er også grundlæggende i forhold til babytegn. Vi viser vores baby, hvad de kan forvente med vores tegn.